noget mellem tænder. Filmer vi? Okay, hej, velkommen til Deal with Europe. Og velkommen til den her lille præsentation. Godt. Jeg er blevet bedt om at lave en video, hvor jeg fortæller om mig selv. Jeg er blevet bedt om at lave en blog også af mit team. Det er snart blevet til at lave en blog. For at være helt ærlig med dig, jeg har haft blog, og jeg kunne godt lide det. Jeg beslutter mig for, ved du hvad, fuck det, jeg gider ikke lave en blog. Der er for mange ulemper ved det. Jeg skal blive ved med at blogge hele tiden, jeg skal blive ved med at sige nogle ting. Jeg kommer til at få en masse haters, jeg gider egentlig deal med det, ikke fordi jeg gør noget, men der er folk, der ikke kan lide det, og så skal jeg få kritik, og er det noget, jeg gider at deal med, og så skal jeg snakke hele tiden, og der er så meget jantelov i Danmark, det hænger mig langt ud af røven, men det gør det virkelig. Jeg er den slags person, at hvis der er noget, jeg ved i mit liv, så går jeg efter det. Det kan godt være, jeg ikke får det, men jeg gør mit fucking bedste. Jeg synes ikke, der er noget i vejen med at have den attitude. Og derfor, jeg gider ikke at sætte det på display. Det gad jeg ikke. Men mit team, de har sagt til mig, Neil, du bliver nødt til at lave nogle videoer. Så jeg giver dem i hvert fald, mit team er alt. Så jeg gør det her, jeg laver den her blog, fordi at de har overtalt mig. Fordi jeg forhåbentlig også kan inspirere en eller to derude til at optimere deres liv på en eller anden måde. Så i den her præsentation, der er blevet fortalt, at jeg skal lave en lille kort fortælling om, hvem jeg er, så det kommer direkte fra hjertet. Uncut. Alle mine videoer, jeg vil gøre mit bedste for at være den, som jeg er. Jeg vil ikke prøve at pakke det ind. Det hader jeg. Script er ikke ting. Det kommer bare. Boom, Agio. If you like it, fuck. That's awesome. Og hvis du ikke, så okay, cool. Også fucking awesome. Men lad os bare komme videre. Min historie er meget kort, det er, at jeg for 6 år siden, der var jeg meget utilfreds med mit liv. Og jeg tænkte, ved du hvad, jeg vil godt have styr på den her del af mit liv, det der hedder at være lykkelig. Altså bare det med at være lykkelig, for jeg var ulykkelig. Jeg er sen teenager, går på gymnasiet, ved at færdiggøre og har ingen venner overhovedet. Har aldrig haft en kæreste og følte mig meget alene, og de få piger, noget af den stil, som der valgte mig, når jeg var stiv i byen. Det var sådan, okay, godt nok var jeg ung og sådan noget, men jeg følte bare, at hvad sker der, mand? Livet er mere end det her, ikke? Der var ingen venner, der var ingen lykke, der var ikke noget connection, der var ikke noget godt. Det gik rigtig godt derhjemme. Så det, jeg besluttede mig for, det var, at jeg gik på internet, jeg skrev, hvordan finder jeg piger, hvordan skruer jeg, og et eller andet den stil. Og det førte mig frem til, det var, at jeg fandt alt muligt spændende materiale. Spændende materiale. Jeg fandt materiale omkring personlig udvikling. Jeg fandt materiale omkring forførelse, omkring sex, omkring dating, omkring kommunikation, social dynamik. Alle de her forskellige interessante emner, moderne psykologi. Og jeg begyndte at suge det til mig i meget ung alder. Og den dag i dag, jeg ved ikke, hvor mange hundrede bøger omkring det. Jeg siger ikke derfor at prale noget, fordi det er det, jeg praler af. Men det er bare sådan, at du forstår, hvad det er, der sker her. Og det er også derfor, at i sidste ende, at jeg tror, at mit team har presset mig til at lave den her video, fordi jeg har nu besluttet mig for at lave den her video. Fordi hvis det var mig, der sad og så en video og en blog, så tænkte jeg, hvem er den person? Hvorfor skulle jeg lytte til den person? Og så kan du tage stilling til, om du gider at lytte til mig eller ej. Og forhåbentlig har du det. Det håber jeg da. Men jeg ved, at hvis der bare er et par stykker derude, så har jeg gjort mit, bedste. Det er det, jeg håber. Jeg begyndte at gå ud og også møde en masse piger og arbejde på den her del af mit liv. Altså, decideret at gå ned på gaden og bare approach alle piger, jeg kunne se i byen. Og det førte til, at lige pludselig så begynder folk at kunne se ændringer i min livsstil, fordi jeg begynder at få resultater i mit liv og lang historie kort. Jamen, så blev jeg betalt en bytur og en shawarma, en kebab. Rullekebab for at tage en gut i byen, som jeg ikke kendte, og bare gå ud og snakke med damer. Ja, det er fint nok. Så gjorde jeg det. Ung og dum, som man er, og totalt lalleglad, så gjorde jeg det. Og så førte det videre til, at jeg begyndte at få flere resultater, og folk hørte, at de fik sgu noget ud af det. Wow! Og der var folk fik lige pludselig gik ædru i byen og kunne få en 5 telefonnummer fra søde piger, og sådan, hey, okay, cool, hey. Så lige pludselig så befinder jeg mig på en scene for 1000 mennesker, man, i Tyskland eller andet sted, og folk lytter til mig, og lige pludselig så er jeg i Schweiz og i Aalborg og Schweiz, Stockholm, Oslo, Odense, Tyskland, som sagt, Holland, Belgien, Frankrig, Italien, Spanien, Sydamerika, USA, Las Vegas, LA, og underviser i de her ting. Altså, det er jo totalt surrealistisk, og man tænker, er man god nok, og hvad sker der? Men
Det er fact, og folk de betalte for de her ting, og hey, havde fuldt hver weekend op med workshops, weekend workshops, og en weekend workshop, det er ikke for at lave reklame, det er mere sådan, så du forstår, hvad det er. Det var, hvor jeg tog folk ind, og det kunne være 8 folk, sammen med nogle andre instruktører, og så gik vi ud i byen, og vores mission så var, det var at pimpe dem. Det var at pimpe dem og gøre dem mere selvsikre i fremtiden, og give dem nogle redskaber og nogle værktøjer, så de går ud og møde deres drømmepiger, og gå ud og have selvsikkerhed til at bare være social. Gå i byen, i stedet for at gå i byen og bare resistiv, så rent faktisk gå i byen, og hver gang du går i byen, jamen, så har du held, altså. Hver gang du går i byen, så kan du møde nogen. Kom over frygten for afvisning og alle de ting, hvordan ser du dates og alt det der, hvis det er, at det ikke er noget, du er 100% i kontrol over, så i hvert fald at gøre en person kontrol. Giv ham kontrollen til at forstyrre den her del af sit liv. Det var det, vi gjorde på en weekend. Bum, pimp ham. Han kom ind om fredagen, søndagen, så var han en pimp. Så var han i hvert fald mere pimpet. Og vi kunne tage de vildeste nørder, jomfruer og så videre, og så kunne vi få resultater. Vi kunne også tage folk, som var ganske normale, eller folk, der var i forvejen, havde fået livsstil, og bare havde lyst til at se på det her, for det er jo personlig udvikling. Det handler om det indre, det handler ikke bare om at score en masse fisse. Det er ikke det, det handler om, man. Det er så meget mere end det. Det handler om at være lykkelig, det handler om at være i kontrol over sit liv, det handler om at sprede god energi. Så anyways, det jeg besluttede mig for efter et stykke tid, det var at lave nogle længere transformerende kurser, hvor at vi simpelthen i stedet for at tage en weekend, så tog vi i stedet for 2 dage, så tog vi lige pludselig 4 måneder. Så tænkte jeg, okay, hvis jeg kan lave en weekend workshop, hvordan laver jeg så en 4 måneders workshop? Og det er jo en helt anden ting, mand. Og så havde jeg institutioner, jeg havde en institution i 2 i København og en i Norge, Oslo, hvor vi havde de her institutioner, jeg siger det institutioner, det var lidt store, det var sådan 300 kvadratmeter-agtigt ved alle lejligheder, som jeg havde, og vi bosatte så simpelthen folk ind i de her steder. Overvejt et miljø, hvor folk går op i personlig udvikling, og der var, og det igen, det er ikke for at lave reklame, fordi der er ikke nogen pladser af det her, det er bare for at fortælle min historie, men hvor at folk, de kom og de boede de her steder, og de gik op i personlig udvikling, de gik op og skabte en bedre livsstil, en livsstil, hvor at de fulgte deres drømme, mand, en drømmelivsstil, det handler om, at udleve sin drømme med eventyr, med glæde, med lykke, med passion, med damer, med sex, med arbejde, med hvad som helst, at du går op i de ting, du gør, super vigtigt, og vi skabte miljøer, hvor folk boede sammen, og det var blandt andet også derfor Plus Pictures, som er produktionsvirksomhed, og hvor at Anders Gustafsson, som er cool gut, fulgte mig i 8 måneder, han er blandt andet kendt for sit værk, han har lavet Bagland, filmen, biograffilmen Bagland, succesen der, og det var sgu en ære at arbejde med ham, og han fulgte mig godt 8 måneder, og nu det dokumentaren kommer ud på TV2, og forhåbentlig folk tager godt imod det, så fordi det er vi stolte af, det arbejde, vi lagde i det, og det jeg har specialiseret mig i med mit team, det er at tage folk og give dem de her transformationsoplevelser. Vi snakker ikke om et kursus. Hvem som helst kan lave et kursus, og det er fint, og jeg har respekt for det. Der er mange, der kan lave rigtig mange bedre kurser end os. Men det vi har specialiseret os i, det er simpelthen transformation. Hvad er det for nogle pitfalls? Altså hvad er det for nogle nedture, man får, når det er, man udvikler sig på det her område i sit liv, når man prøver at arbejde på at blive mere attraktiv og forbedre sin kommunikation, sin selvtillid og sin livsstil? Hvad er det for nogle udfordringer, man får? Vi har set dem alle. Hvad er det for nogle indre konflikter, man render rundt med? Hvad er det for nogle ydre konflikter, man kommer op imod? Hvad er det for nogle sticking points, man skal håndtere? Og alle de her ting. Hvordan tager man en hvilken som helst person, og så efter 4 måneder, fordi det tager tid, ændrer hans liv fuldstændig? Og vi lavede de her kurser, både jeg tog folk, og så arbejdede med dem over gang, og de boede der. Der var endda nogle tider, hvor jeg boede med dem, altså i flere måneder, og det gik kaos. Jeg kan love dig for, at det var kaos. Prøv at høre, mand. Jeg skal ikke stå og forespille noget, som jeg ikke er. Det var kaos, mand. Det var kaos. Det var elendigt. Det var noget lort. Jeg kunne ikke finde ud af det. Jeg ville, jeg hungrede. Jeg læste alle de her ting, og jeg tænkte, okay, folk de gør det her fedt, og det kan du også gøre, og så videre. Jeg prøvede at stræbe efter noget, som jeg måske ikke var. Men fuck, mand. Og jeg fik også meget kritik for det, og den dag i dag, der er stadig folk rundt, der snakker noget dårligt omkring det, jeg laver. Nogen. Men jeg er så glad for det, fordi det gjorde, at vi nu er de bedste til, hvad vi laver. Det tror jeg på. Og jeg fik at vide før, at der er også det en ting med, at man er ydmyg. Skal man sige, at man er det? Men prøv at høre, det er bare det fat. Der er ikke nogen, der har gjort det, vi har gjort. Der er ikke nogen, der har levet med folk. Der er ikke nogen, der har boet med folk på den samme måde. Du kan tage psykologer, du kan tage livsstilscoaches. Selv i en ung alder, i midten af 20'erne. Det er det, vi har, og det er unikt. Jeg kan tage hvem som helst om det. Han er 20, og man er 30, og man er 40, og man er 50. Og hvis han virkelig er passioneret, det er det, der er vigtigt, det er krav. Passioneret omkring at ændre sit liv,
så kan vi skabe resultater garanteret. Bare et fact. Så det har været spændende, og kæft, men det har været ydmygende også nogle gange, fordi man har lavet så meget lort i det. Men kort og langt af, jeg er sgu en fyr ligesom dig, man. Jeg har mine usikkerheder. Jeg har min nedtur. Jeg har min optur. Jeg har mine succeser. Jeg har mine fejltagelser. Der er ting, jeg er bange for i livet. Der er ting, som jeg ikke er. Men det, jeg tror på, det er, at man skal bare handle efter sin drømme. Og folk, de synes på den ene eller anden måde, nogle gange, at det er inspirerende at lytte til, hvad jeg siger. Mit team, det her. Især Martin, han har sagt, du skal lave den her blog, skal lave den her blog, skal lave den her blog, skal lave den her blog. Og jeg var sgu ikke meget for det, men nu gør jeg det. Og jeg vil gøre det all in i en periode, og så se, hvad der sker i hvert fald. Det er sådan set det. Så forhåbentlig, du kan lide, hvad der kommer. Jeg vil i hvert fald gøre mit for at være ærlig, for at være rå og for at sparke noget røv og give dig en masse tips til, hvordan du kan forbedre din livsstil. Hvordan du kan forbedre din situation med damer, og ikke mindst, hvordan du kan have det bedre og bare live life to the fullest. Så det er sådan set det. Tak for den her gang, og tune in. Vi ses. Jeg håber nu, du får en forståelse af, hvem jeg er som person. Jeg håber, jeg har gjort det godt nok. Men that's it. Over and out. Vi ses.